Yes, men jeg skal løse opgave B her, og så delopgave B, benyt trætrinsreglen til at beregne differentialkvotienten for f af x lige med x i anden. Og man kender måske allerede nogle differentiationsregler, der siger, at f af x lige med x i anden, altså differentieret hedder f mærke af x lige med 2x. Og det vil beskrive trætrinsreglen lidt nærmere, hvordan det kan være. Vi kender måske allerede fra C-niveau matematik, at når man har en ret linje, så skal man altså kende 2 punkter for at kunne regne den ud, fordi formlen altså siger, at a, som jo er hældningen, er lig med y2 minus y1 divideret af x2 minus x1. Så når vi skal beregne den her differentialkvotient for tangenten, det kunne være den, jeg har indtegnet her, hvor vi egentlig kun kender et punkt, for differentialkvotienten er jo egentlig hældningen for den her tangent. Det kan vi ikke lige umiddelbart gøre, fordi vi jo kun kender det ene punkt, den skærer i. Derimod så tænker man indfører et ekstra punkt og laver altså en sekant. Og så en af de gode idéer, man får i trætrinsreglens tredje trin, er altså, at man lader den her h-værdi gå mod 0. Fordi man tænker så, at hvis h går mod 0, altså de her to nærmer sig hinanden, så må f af x0 plus h, som altså det tilsvarende y-koordinat til den her værdi, jeg kalder det x0 plus h, og f af x0, som er y-værdien til den her, de må altså også nærme sig hinanden, og dermed vil punktet gå lige så stille ned og roligt ned mod punktet for vores tangent, altså at blive stort set lige med, når h får lov til at gå mod 0. Og derfor vil hældningen altså også blive stort set identisk med tangenten, og det er altså så lille, at det skelner vi ikke mellem. Men vi skal altså prøve at få ført noget af det her ind i den formel heroppe, fordi vi kender jo 2 punkter, så vi kan begynde at regne lidt på sekanten, og så til sidst lade h gå mod 0. Så det vi starter med er simpelthen at sige, at y2 det er vores f af x0 plus h, og y1 det er altså f af x0. Så det kan vi jo skrive ind her, så den altså kommer til sådan der. Så det er f af x0 plus h her, minus f af x0. Sådan. Og vi har så vores x2, det er den her, og vores x1, det er den her. Så, men der ved jeg jo allerede, fordi jeg har navngivet afstanden imellem den, at den hedder h, så det kan jeg bare indføre her. Sådan. Så vores første trin i tretrinsreglen bliver altså at fokusere på den værdi heroppe og få udregnet f af x0 plus h minus f af x0. Og hvis vi indfører, eller siger f af x0 plus h, jamen vi har vores forskrift på parablen herover, så den må altså hedde x0 plus h, og så i anden, fordi den har også x i anden herover. Og så må den tilsvarende så hedde bare x0 i anden her. Og det skal vi så have forkortet lidt, og her der bruger vi vores kvadratsætning, så det kommer til at hedde noget med x0 i anden, plus h i anden, og så det der med det dobbelte produkt der, så det bliver 2x0h. Og så skal vi så have trukket x0 i anden fra. Og der kan vi så se, at vi har både plus x0 i anden her, og minus x0 i anden her, så det gør altså ud med hinanden. Så tilbage står der altså 2x0 h plus h i anden. Så nu er vi så kommet til vores andet trin i den her tretrinsregel.
Og det er således, at vi indfører den værdi, vi så har fundet frem til her, op i den her. Så vi skal altså have divideret det med h. Og jamen h i anden divideret h, det er jo det samme som h gange h divideret h. Så det må bare blive h. Og 2 gange h, eller 2 gange x0 gange h, der fjerner vi jo bare h'et, når vi dividerer med h, så den hedder 2x0. Og så plus h her. Nu er vi faktisk kommet til tredje trin af den her tretrinsregel, og det bliver at lade h gå mod 0. Fordi at når h går mod 0, så bliver vores f-mærke af x altså tilnærmelsesværdig. Den bliver tilnærmelsesværdig x0. Og så kan man også vælge at skrive plus 0, men det giver ikke nogen mening, fordi vi h er 0, så skriver vi det ikke med. Og derfor kan man altså se, det var 2x0 her. Så kan man altså se, at ved hjælp af den her trinsregel, når vi i vores tredje trin lader vores h gå mod 0, så kører det her punkt heroppe i sekanten, det får lov til at køre ned langs parablen og altså ramme mega tæt på det punkt der, som vi ønsker at finde differentialkvotienten i, altså tangenthældning i for den her tangent, der skærer parablen. Så til sidst, der kan vi altså konkludere, at hvis h går mod 0, så er der så lille forskel, at vi ikke skelner mellem dem. Det betyder også, at vi har bevist, at når vi differentierer det her op, altså siger f x, så må det altså give 2 gange x. Yes, det var det.